Hej, og velkommen tilbage endnu en gang til, hvad må det være, episode 4, må vi være kommet til nu. Vi skal spille finalen i den her European Super International Deluxe Guile Cup ting mod Saint Etienne, som vi jo mødte før, hvis I kan huske det, hvis vi lige går tilbage og kigger i tabellen, kan vi se, vi har mødt dem før. Det var lidt uheldigt, at vi ikke vandt dengang, synes jeg. Så nu har vi chancen for at gøre det godt igen, og jeg er blevet bedre siden dengang også. Og jeg, men selv også i startopstillingen, så det bliver fantastisk det her, jo. Forhåbentlig. Jeg skal lige de rigtige trøjer på. De skal spille i grønne. De skal lege falsk Wolfsburg, synes jeg. Åh nej, vi er endelig nu tilbage. Oh, det er godt nu. Og men Arnold starter som cam. Det er meget godt, det der. Mig og Arnold, vi har sådan en meget speciel forståelse for hinanden, synes jeg. Nå. Det gider vi ikke, det pjat der. Ikke nogen skydetræning lige nu. Hvorfor må jeg aldrig, hvorfor må vi aldrig få lov til at starte med bolden? Satans. Ja, nu gider jeg selv ikke løbe mere nu. Nu har jeg altså brugt for meget energi allerede bare på at løbe rundt i cirklen. Så må resten holde også de lave lidt. Kom så ud op med. Nej, ikke hold nu op med de sideskift der. Jeg hader bagkæder, der bare ligger og laver sideskift konstant. Sæt. Acceleration plus en. Snyd spiller med driblinger. Det var en kæmpe snydning, det der. Jeg kan godt se, at jeg virkelig snød har meget ved at lige... Ja, tage bolden og vende rundt egentlig. Nu må I kræfte med at holde, altså. Lemoine. Kom nu lige for os. Jævlen det også. Kom nu. Nej, hvorfor skal... Nej, hvorfor... Nej, kom nu. Godt, det der. Riff. Ja, så skal du nemlig bare vælge at sparke den helt op til mig. Det er nok det mest fornuftige, jeg længere set, der gør. Hvad laver I altså? Nu var jeg kun fri 15 gange. Dommer, nu må du kraftedeme vågne op. Pff, jeg var fri 17.000 gange på den. Det counterangreb der, eller hvad nu skal kalde det. Kontra. Og der var de gad... Ej, det var frustrerende, at de ikke gad at spille mig lige der. Det synes jeg. Og igen, det er mig, der laver alting på den, det hold her. Og igen, jeg får det lidt kortere. Arnold, for helvede. Jeg troede, vi var venner. Hvorfor skal du begynde at spille sådan mod mig? Jeg synes, det... Arnold, nu må du også til at holde op. Bare forkert, fordi jeg kaldte dig rødhåret. Scheisse. Nej, dum. Det er selvfølgelig Ben, der kommer ind. Selvfølgelig er det Ben, der kommer ind. Godt det der. Nej, nu skal vi forhåbentlig gå i straffe. Det er sindssygt dårligt straffe i det spil her. For ikke at sige FIFA generelt. Det var jeg simpelthen også i 15'erne, så det... Kom så. Bender. Du er offside, og du kan ikke finde noget af målet alligevel. Store, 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 store dealer. Det er jo det.
No, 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 no. Dommer. Åh, lort af Windows, lad være. Yes, hvor er det vigtigt det der. Og ja, det var med vilje. Jeg vil ikke have Bender, han skulle score. Han skal bare ikke nærheden af det mål. Det skal han ikke. Det er derfor, jeg passer den ind. Kæft, hvor er det vigtigt det der. Øj, hvor er det heldigt, Rufiel, han pander nu. Han også ligger sådan ned og går helt galt af den. Ej, hvor er det vigtigt det der. Så bare parker bussen nu for Sivlund. Et eller andet. Ja! Absolutely fucking last minute goal. Det bliver ikke meget senere, det der man scorer. Det gør det simpelthen ikke. Så vi vandt. Det er nice det der. Det er sgu meget godt. Og så, hvorfor skal Bender gå og juble? Men jeg har også fået lov til at være derpå. Yeah! Det tror jeg. Jeg står om bagved om som målmand, tror jeg. Det tror du meget, der står derom. Ligner det i hvert fald. Ja, det er det også. Det er fandme fortjent det der. Det er. Vi har fandme spillet dårligt i den turnering her. Men vi scorede, når det skulle kræves. Når vi blev krævet af os. Altså, godt skud det der. Det var bare, at han reddede den. 7,0. 5 skud i alt. Alle sammen på mål. Ja, det er udmærket. Altså, der er ikke så meget at sige til det, jo. Stolpe. Så længe det var ikke Bender, der scorede, så er jeg glad. Ricardo Rodriguez. Ah, prøv at se, Sankt Etienne. De har lidt besiddet, som de har ikke en skid andet, jo. Kraftedeme, mand. Det var godt, det der. Ingen kamp tilgængelig. No shit, Sherlock. Selvfølgelig er der ikke andre kamp tilgængelig. Det er godt. Har jeg fået nogle mail? Har vi fået nogle mails? Hvad siger dommeren? Eller dommeren havde sagt. Hvad hedder det, træneren? Tillykke med at have vundet finalen. Blav det en fantastisk reklame for holdet og hele organisationen at komme så langt ned. Vi glæder os til at se dig og holdet i aktionen. Du vi håber til ekstra. Transmøde vil hjælpe dig med at styrke truppen. What? Hvem er det? Helt præcis, hvem er det, I prøver at snakke til? Jeg er ikke manager for holdet. Det er godt. Retards everywhere i Wolfsburg. Der er ikke andet end tosser i den klub, åbenbart. Nå, det var i hvert fald den her første halvdel, så jeg cutter den lige, og så vender jeg tilbage, når vi spiller næste kamp. Eller hvis jeg kommer noget transfer og snak, der er vigtigt. Så ja, vi ses lige om 2 sekunder. Hej, så er vi tilbage med anden halvdel, og vi er nu kommet til den 13. august hjemme mod Augsburg. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så tror jeg faktisk, det må være i ligaen. Det må det simpelthen være. Og der skal åbenbart spille i første kamp, jo. Så det er sgu da meget godt. Vi skal have de spil i det, tror jeg der. Hvad har de, tror jeg? Sort. De kan få en hvid, tror jeg. Altså, det går stille og roligt fremad, synes jeg. Jeg har haft et par lånetilbud fra lidt forskellige klubber, men jeg vil egentlig godt have noget fra enten Bundesligaen eller fra en anden nogenlunde god liga. Det har alt sammen været nede fra anden Bundesliga eller nede fra bundklubberne i Championship, og jeg vil egentlig godt have noget lidt bedre tilbud, så... Hej, så står vi der alle sammen og hygger os. Jo. No. Ej, vi starter med bolden. Yay! Så lad os se, hvordan det går til at gå i dag. Men jeg tænker i hvert fald, Wolfsburg er i hvert fald ikke der, jeg tænker mig at blive hele min karriere. Fordi jeg synes godt nok, de spiller passivt. Træs, du skulle nå at spille den til mig. Jeg nåede ikke kalde på den, fordi jeg ikke stod godt nok, synes jeg. Kan vi lige trække ind med herinde? Træs. Der er ikke nogen, der gider komme ind og markere mig. Så må jeg bare blive herude. Nu skal jeg bare lige være onside, så... Nå, så gider jeg selvfølgelig ikke ligge den der, hvor jeg godt ville have den aften. Ej, satans ved den, ja. Jeg kan godt lide, at de begyndte at lære lidt af mig at bare skyde mål, når chancen byder sig, og så tage den derfra. Så må vi skulle tage det bagefter og se, om vi scorer eller ej. Bare skyde mål, når chancen er der. It's the sound of double is. Whoop, whoop.
fornuftigt det der. Jeg tænkte lidt, at jeg skulle tage den lige nu, hvor der var fordel på den, men jeg tænkte, jeg tager sgu chancen, og så må jeg prøve at løbe på den. Og jeg tror også, jeg lige fik uddriblet en anden spiller åbenbart ved at dreje. Meget lidt retning. Jeg fik det i hvert fald scoret et mål mere, det er vigtigt. Nej, så lad det være. Nej, nu skal jeg ikke til at være skadet igen, vel? Nej, kom op. Nu skal vi se, hvad de går og laver her. Kom nu, score. Ej, Draxler. Ej, jeg er heldigvis op igen. Godt, det er vigtigt. Så det. Pause 1-0 til mig. Eller til Wolfsburg også. Det er i hvert fald mig, der scorer, det er det vigtige. Så det er, jeg er ikke så meget mere træt end de andre endnu, synes jeg. Så det er også vigtigt. Jeg tror næsten, jeg skulle have nogle flere skud på mål, eller noget, mener jeg. Lang skud plus 1 åbenbart, fordi det var skud på mål, jo. Og skudkraft plus 1, ja. Det var det ene skud på mål, jeg snakkede om lige før, jeg skulle her. Så det er vigtigt. Nu hørte jeg selvfølgelig ikke, hvem det var, der scorede på. Nej, det var Bayern. Selvfølgelig er det Bayern, der scorede. Hold nu op med at lægge piv. Kom nu op med dig, mand. Satans! De legioner. Scheisse. Kom for tæt i nogen, kan du ikke lægge nogen, altså? No! Det er selvfølgelig bindende, kom an. Selvfølgelig er det bindende. Sagen til noget, jeg lavede en glidende med ham. Frisberg, hold nu op. Offside. Jo. Så er kampen vist også ved at være gået, tror jeg. Skal vi ikke bare lige tyre den op og se, om vi kan få den helt op til en anden målmand? Satans. Jeg kunne håbe, at han lige kunne lave et ordentligt skud, der er lidt nogle Draxler. Kom med Ben. Ben, lav nogle glidende på dem altså. Satans. Nå, vi vandt 1-0 på et mål af mig igen. Det er fornuftigt, synes jeg. Helt bestemt fornuftigt. Jeg synes, det er dybt fornuftigt, som man siger. Ekstremt fornuftigt, faktisk. Boldkontrol plus en kampenspil. Åh, man of the match. Ja, yeah, man. Fedt. Fik jeg andre spændende ting. Overblik plus en. Ej, jeg bliver sgu da helt god nu, altså. Flugten plus en. Ej, for helvede. Drenge ind. Var det sødt af jer. Jeg vil sige, den var også fortjent, vil jeg sige. Det var også på tide, jeg fik man of the match, for når det er mig, der scorer målene. Det synes jeg, det var på tide. Så det er fornuftigt, det der. Bayern vandt, ja, det så jeg ikke engang. Jeg har travlt med at lave et muligt andet mærkeligt. Nå, jeg blev kampen spiller, det er sgu meget godt. Jeg kan håbe på, at jeg får lov til at blive her nu. I og med, jeg kun har fået en masse lortetilbud. Eller også får jeg nogle gode tilbud, måske, hvis jeg er heldig. Men anyways, jeg cutter den i hvert fald her, og så ses vi i næste episode. Så ja, indtil næste gang, så ses vi. Hej hej.